Du ved godt, hvorfor Helmer er her, ikke? Der er ikke et hospital i hele Sverige, der vil ansætte ham. Hvorfor ikke? Det var noget med noget forskning. Han havde nogle... Helmer, som om det var hans egen. Det er nok bare et rygte. Och vart hade underläkaren tänkt sig ta vägen om jag får fråga? Jeg havde faktisk tænkt mig, at jeg skulle hjem i seng. Jeg har været på vagt i 12 timer. Jaha. Är man stor nog att fatta beslut om CT-scanning, då är man förbanne med stor nog att fatta beslut om att vara till stede vid röntgenkonferensen.